204 hours and May 183 hours. But did you know before you start working for this farmer that you were not allowed to work in Denmark? Yeah, I know about this. Why did you work in it? Because he told me if you didn't want to start now, you can go away from here. I will find another man. Men reglerne er jo sådan, at du må ikke have en medarbejder, der begynder at arbejde, uden at vedkommende har en gyldig opholds- og arbejdstilladelse. Ja, det ved jeg godt, men den han er aldrig kommet med, jo, så han ikke har nogen papir på, jo. Er det normalt, at du har medarbejdere ansat uden opholds- og arbejdstilladelse? Nej, det er ikke normalt. Er du klar over, at man kan få en bøde som arbejdsgiver for det? Ja, det er jeg godt klar over. Men det er ham, der har det største problem, tror jeg, når det kommer til stykket.